Denne udgave af podcasten Fjernvarmen er optaget på Dansk Fjernvarmes landsmøde 2023 i Aalborg Kultur- og Kongresscenter. Som I måske kan høre i baggrunden, er her samlet 2334 deltagere fra fjernvarme- og energibranchen i hele landet. Temaet er grønt, sikkert, altid, og under den overskrift diskuteres der i salen, hvordan Danmark kommer i mål med den grønne omstilling og får ført de grønne ambitioner ud i livet. Men der foregår også rigtig meget rundt om begivenhederne på scenen, blandt udstillerne og Dansk Fjernvarmes stand. Jeg har fanget et par gæster ved landsmødet for både at tale om grøn omstilling og landsmødet som event, hvor der også bliver netværket blandt hele energisektoren. Kamma Ejlskov Holm, selvstændig konsulent og stifter af netværket District Heating Divas. Velkommen til. Tak. Hvad laver du her på landsmødet? Ja, først er jeg faktisk nødt til at rette dig en lille smule, fordi det er District Heating Divas Scandinavian. Fordi det, jeg laver, det er at reklamere for vores netværk, som er for kvinder i fjernvarmesektoren. Og det er jo inspireret af det engelske netværk, som hedder District Heating Divas. Så vi er nødt til at hægte et Scandinavian på. I den skandinaviske. Ja, og det blev skandinavisk simpelthen, fordi at da vi startede det op, gik der 3 dage, så skrev svenskerne, om ikke også de måtte være med. Og det tænkte jeg selvfølgelig skætte af det. Så det, jeg laver, det er simpelthen at gøre opmærksom på, at vi har det her netværk, som arbejder for, at vi får flere kvinder i sektoren, og vi beholder dem, der er, og sætter fokus på, at det vil være en rigtig god idé, at vi får noget mere diversitet. Hvordan opstod ideen? Jamen, den opstod ved, at helt tilfældigt skulle jeg lave en anden podcast med Danish Board of District Heating, ja, som er vores eksportforening, kan du sige. Og de havde sat mig sammen med en engelsk kvinde, der undervejs der, vi skulle snakke om diversitet, og hun fortalte så, at hun havde startet et netværk for kvinder i fjernvarmesektoren for 4-5 år siden, og på det er så et år siden, der var de så op på 400 medlemmer allerede. Og den engelske fjernvarmesektor er en my i forhold til den danske, må man bare sige. Så da jeg hørte det, så tænkte jeg, ej, det kan vi simpelthen gøre bedre. Og så startede jeg som selvstændig 1. december, og det var også for at få tid og overskud til at lave nogle sådan anderledes ting. Og det her var et af de projekter, jeg gerne ville lægge kræfter i. Så i januar skrev jeg ud og startede til de kvinder, jeg vidste, der var, og mente ikke, det var en idé, at vi gik sammen og lavede sådan et netværk. Og siden januar, der er vi er lige kommet op over 250 medlemmer. Og det er jo medlemmer både fra fjernvarmeværkerne og fra rådgiversektoren, fra den finansielle sektor, fra industrivirksomhederne. Så kvinderne sidder i alle mulige funktioner, men har det til fælles, at de på en eller anden måde i deres arbejde har noget med fjernvarme at gøre. Vi havde vores første åbningsevent i juni i år, hvor Connie Hedegaard holdt åbningstalen, og Anne Højer Simonsen, der er underdirektør i DI, også havde et oplæg, og Trine Krammer Mikkelsen fra Rambøll havde et oplæg og fortalte om, hvordan det var for dem at netop være kvinder, der havde haft et langt liv i klimasektoren, kan man sige. Ikke? Og det var rigtig inspirerende. Og så har vi efterfølgende kørt 2 webinarer. Et omkring forskellige karriereveje ind i fjernvarmesektoren, og et om nabovarme. Og vi har et her ugen efter landsmødet, hvor vi taler om ansættelsesprocesser for kvinder. Do and don'ts. Og der kommer et oplæg af partnerne fra Genitor, som er et rekrutteringsfirma, og så en konsulent hos IDA, og fortæller om deres erfaringer, hvad er det, de ser, når kvinder er ansøgere, eller hvad er det, de ser både hos ansøgerne og hos ansættelsespanelet af bias eller faldgrupper og sådan noget, så vi kan blive klogere på, hvordan stiller vi os bedre. Både når vi slår stillinger op og gerne vil række bredere ud, men også når vi som kvinder søger stillinger, vi gerne vil have. Så vi bruger netværket til simpelthen at blive klogere og dele viden, men også skabe et forum, hvor om så må sige, vi for en gang skyld kan føle, at vi ikke er i mindretal. Ja, altså, fordi hvorfor er det nødvendigt med fjernvarmedivær? Ja, men det er det, fordi at det vi ser, der er jo masser af netværk i fjernvarmesektoren, som både er for kvinder og mænd. Og det er jo rigtig godt, fordi selvfølgelig skal vi også have samtaler på kryds og tværs og diskussioner på tværs af kønnene. Men når vi har en sektor, hvor kønsforskellen er så stor, som den er hos os. Nu talte vi lige om, at her på landsmødet, der er der så 14% deltagere, der er kvinder. Ikke?
når mængden er om så må sige, så ulige, så er der behov for, at vi skaber nogle fora, hvor man ikke altid er i undertal. Fordi vi ved fra forskning, at mennesker, de bliver mere generte, når de føler, at de er lidt outlinere. Så vi har brug for nogle rum, hvor kvinderne kan føle, at her er vi sådan set en del af flertallet. Fordi så tør de også stille spørgsmål og komme med deres viden. Og i den om som sige, klimakrise, vi står for, den gigaudfordring, vi har som sektor, der har vi simpelthen brug for alle de former for hjerner, der findes, som man så må sige. Vi har brug for nye idéer, vi har brug for at tænke kreativt. Og der har vi simpelthen ikke råd til at lave nogle rammer, som gør, at vi primært kun har én del dækket. Vi er nødt til at brede os ud, så vi får alle idéer og alle kompetencer på bordet. Og der tror jeg og vi på, at det, at vi skaber et forum, hvor kvinder føler sig velkomne og set og hørt, forhåbentlig gør både, at de kommer til sektoren og de bliver i sektoren, så vi kan blive mere diverse, så både vi har både kvinder og mænd, der kan træffe de vigtige beslutninger, vi skal træffe. I de år, jeg har været med, der kan jeg også se, at der er jo sket en ret stor udvikling i forhold til fra mit første år på Dansk Fjernvarmes Landsmøde og så til nu. Altså, ja. Jeg siger nok ikke for meget, hvis jeg siger, at det var nok kun en håndfuld kvinder, der var med der for omkring 10 år siden. Ja, så der er, det tror jeg, der er virkelig, du har ret i. Der er virkelig sket meget. Jeg har tænkt over, jeg tror også, der er også sket noget andet, og det er, at arbejdssituationen har ændret sig. I dag er der benhård konkurrence omkring arbejdskraften. Og problemet er, at hvis vi så skaber en sektor, hvor de unge, kloge kvinder kommer ind, ser sig omkring og tænker, det her det er nok ikke noget for mig, fordi der er ikke nogen her, der ligner mig, så går de igen og søger et andet job, hvor der er nogen, der ligner dem. Og så får vi ikke fat i de kompetencer. For 10 år siden, eller for 25 år siden, da jeg trådte ind, der var der ikke kamp om arbejdspladserne på samme måde, så der var man i højere grad nødt til at finde ud af det. Og det er vi jo mange kvinder, der har gjort, og har været rigtig glade for at være i den her sektor, og har super godt samarbejde med mange kloge mænd. Det er jo ikke det handler om. Men vi kan bare se, at vi bliver nødt til at gøre en ekstra indsats i dag, for simpelthen at tiltrække endnu flere kræfter, og også tiltrække mere forskellige kræfter, så vi kan løse de udfordringer, vi står overfor. Men tror du ikke også, at der er sket en udvikling i og med, at fjernvarmen har fået mere fokus i offentligheden? Altså, at folk, den grønne omstilling betyder ligesom mere? Jo, altså heldigvis kan du sige, oplever vi jo i dag, at vi får ansøgningerne. Folk synes, det er en attraktiv branche. Det vi så bare ikke skal risikere er, at de er her et halvt år og tænker, gud nej, har slet ikke nogen som mig, nu skynder jeg mig væk igen. For det vil være super ærgerligt, altså, fordi det er den mest interessante, spændende og udviklingsorienterede sektor, så vi skal simpelthen bare have folk til at se det og blive der og føle sig velkommen. Tusind tak skal du have. Og held og lykke med at uddele flere af dine lyserøde briller. Det vil jeg gøre. Kim Hansen. Det er korrekt. Sales Developer Manager i District Energy hos Grundfos. Også korrekt. Godt. Velkommen til. Mange tak. Grundfos sponsorerer jo fjernvarmeprisen. Hvordan kan det være? Jamen, det gjorde vi også sidste år, og da vi så muligheden for at gøre det her, så sagde vi, hvad er der i det for os, selvfølgelig. Og Grundfos mantra er at være med i den transformation, der sker i fjernvarmen, hvor vi går fra at have nogle faste høje temperaturer og faste høje tryk til at have noget behovsstyret derude, så vi faktisk kunne levere det, der er nødvendigt. Og der har vi også udviklet nogle løsninger til det, så derfor vil det give os god mening, hvis vi værdsatte de fjernvarmeværker eller personer, som yder det ekstra for virkelig at få prisen ned for slutforbrugeren. Så det var grunden til, at vi gik ind i det. Hvad betyder det så for jer at være med til at uddele prisen? Jo, vi skynder os måske også lidt tilbage til hele branchen. Vi er markedsledende i Danmark på pumper i forhold til fjernvarmebranchen. Og som vi siger mange gange, så er de nye ting, det sker jo ikke hos os. Altså, det er jo sjældent, vi får en god idé. Vi kan sådan bakke op de gode idéer, eller udvikle det, som gode idéer andre får, fordi de står med de ægte udfordringer derude. Så når vi nu ser her i år, at Høje Tostrup, Sønder Felding og Din Forsyning er nomineret, så er det jo fordi, de har tænkt lidt ud af boksen og rent faktisk kreeret noget, som
andre kan spejle sig i, og det vil vi meget, meget gerne bakke om. Så I samarbejder en del med fjernvarmeselskaberne? Det er helt sikkert, at vi har det her Customer Tribe, så vi har nogle forskellige fjernvarmeværker, vi holder møde med. Og vi selvfølgelig spørger ind til, hvad er udfordringerne hos jer nu? Og for os er der jo tre ting, der er sandt. Den rigtige temperatur, det rigtige flow og det rigtige tryk. Hvordan sikrer vi, at vi har det? Og al god ledelse sker på baggrund af viden. Og det vil sige, at vi skal have noget viden om, hvad sker der ude i nettet. Det hele digitaliseringsprocessen, vi er i gang med i fjernvarmen, den bakker vi også om, og vi har også lavet systemer og løsninger, der er baseret på, at algoritmer kan hjælpe med det. Men det er hele den her optagelse af idéer fra slutkunderne og kunderne derude. Det bygger hele Grundfos på. Poul Du Jensen, den første, han fandt ud af, at landbruget havde brug for nogle pumper, der kunne flytte noget vand. Og hele hans mantra var, snak nu med de der kunder, I leverer noget til, og find ud af, hvilke udfordringer de har, og så prøv at se, om I ikke kan hjælpe med at løse det. Og så giver I lidt tilbage på den her måde? Så giver I også lidt tilbage på den her, ja. Og så er jeg jo spændt på at se, hvem der vinder i aften. Jeg synes, det er svært. Jeg synes, at det er tre meget gode ting. Sønder Felding er en meget, meget lav varmepris, på grund af, at de fik lavet nogle gode aftaler. Gerne har lavet noget innovativt. Jeg synes, alle tre er meget, meget værdige til at vinde. Lige meget, hvem der vinder. Det bliver spændende at se, hvem der tager prisen i aften. Være. Tusind tak, fordi du havde tid til at komme forbi. Mange tak. Birgit Stenbakke Hansen, formand for KL's Klima- og Miljøudvalg og borgmester i Frederikshavn Kommune. Velkommen til. Tak. Du har lige været på scenen for at tale om, hvordan vi sikrer forsyning og grøn omstilling i kommunerne. Hvad var dit vigtigste budskab til salen? Det vigtigste budskab er, at vi er sammen om det her. Det kan godt lyde lidt som en kliché, men der er ikke kun ét greb og én løsning. Der er mange ting, der skal gå op. Vi skal have sat nogle store elementer op, solceller og vindmøller, power-to-x-anlæg osv. Vi skal have produceret noget grøn energi. Vi skal have det ud i rørene til borgerne, der efterspørger nogle fælles løsninger. Så mit vigtigste budskab er, at i hvert fald kommunerne og fjernvarmeselskaberne står skulder ved skulder om at spille ind i det, som jo også regeringen har sat pres på, nemlig den grønne omstilling. Borgerne og virksomhederne kalder også på det, så os, der har et ansvar her, vi må stå sammen og få fjernet nogle af de barriere, der er for, at vi kan få endnu mere speed på. Meget af din tale i salen handlede om, naturligt nok, om konverteringerne væk fra gas til fjernvarme. Jeg hæftede mig ved, at du sagde, at alle 86 gaskommuner har arbejdet hårdt. Du nævnte, hvor mange breve er det, I har sendt ud, og hvor mange projektforslag har I fået godkendt til at konvertere væk fra gas? Kommunerne fik jo en meget skarpt defineret opgave af regeringen, da energikrisen var på sit højeste, at nu skulle der speed på udrulling af fjernvarme. Og vi fik en opgave med at få sendt brev ud til borgerne, om man kunne, vi definerede det som grøn, gul eller rød, hvor hurtig og hvor let adgang ville der være for udrulling af fjernvarme, nogle af de steder, hvor det ikke var i forvejen. Og det skulle borgerne have et svar på. Og der har vi sendt 670.000 brev ud til ejendomsejerne, og breven de hovedsageligt sendt ud til ejere i gasområder, men også nogle ejendomsejere med oliefyr og gasfyr i eksisterende fjernvarmeområder har også fået brev. Og vi har også bare alene i 23 behandlet, altså godkendt eller sendt i høring, projektforslag, der omfatter ca. 45.500 konverteringer. Og så har vi siden aftalen blev indgået i juni 22 modtaget og behandlet over 250 projektforslag. Det er ikke alle, der er godkendt endnu om konteringer væk fra gas. Og vi ved, at fjernvarmeselskaberne de arbejder på højtryk for at rulle fjernvarme ud. Så vi forventer, at kommunerne får lige så travlt i den sidste del af 23. Dog med det forbehold, at folk jo ikke er så lysten i det længere i forhold til priser. Og der skal vi jo gerne holde momentum, selvom at der er mangel på arbejdskraft, og selvom materielpriserne er høje, og der kan være mangel, der er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi får prioriteret det her, sådan at borgerne ikke peger mod andre og mere individuelle løsninger, som ikke er så fordelagtige, som vi også synes fjernvarme er. Ja, og der er også den yderligere forhindring, at der er jo, det nævnte du også selv, der er jo ikke flere penge i fjernvarmepuljen.
Hvordan ser KL så på hele den her situation med, at det ser ud som om, at selvom projekterne er klar, og sådan, at så kan man bare ikke komme i gang? Det er jo regeringens ambition, at vi skal udrulle mere fjernvarme, og det vil vi også rigtig gerne. Og vi er jo heller ikke i kommunerne nødvendigvis tilhængere af sådan et puljesystem, hvor man sådan fylder op, fordi det bliver sådan noget stop and go. Men vi kan se, at det er noget af det, der rykker, når der er penge i fjernvarmepuljen, og at der er mulighed for at få noget medfinansiering, så går det hurtigere. Og derfor er det et greb, som vi ved virker, og derfor kan vi ikke leve med den her stop and go i forhold til fjernvarmepuljen. Og det har vi også hørt på vandrørene, at NEXT'en, altså den nationale energi- og krisestab, der er nedsat på det her område, er optaget af. Det er fjernvarmeselskaberne naturligvis optaget af, og der bliver vi hører også, at der er partier på Christiansborg, der er optaget af det. Ministeren, det kniver lidt mere, men for at svare ganske kort, så er betydningen af fjernvarmepuljen, at der er penge i den, den er stor. Så jeres opfordring er, at der skal flere penge i ja, puljen? Ja, vi som sagt står vi skulder ved skulder her med fjernvarmeselskaberne om, at det betyder noget, at der er penge i puljen, og vi kan ikke leve med den her stop and go, og derfor bruger vi også meget energi fra KL's side på at gøre både ordfører, folketingsmedlemmer, men jo også ministeren opmærksom på, at det betyder noget. Det er lidt op ad bakke, men vi skal meget gerne have mere i den pulje, hvis vi mener, at vi skal udrulle de her fælles løsninger. Det hører vi jo, at regeringen mener, så derfor igen, handling må følge ord. Tror du så, det kan nås inden 2030? Det er jo en ambition, som regeringen har sendt i luften. Vi deler ambitionen, og vi kan også høre, at borgerne rigtig gerne vil på nogle af de her løsninger igen. Engang var det jo meget, meget brugt, også med forpligtende tilslutning til fjernvarmen, og så blev det sådan, at det måtte vi endelig ikke forpligte borgerne på, og vi skulle have individuelle muligheder for at vælge andre løsninger. Men vi kan mærke, når krisen krasser, at så vender borgerne fødderne mod fælles løsninger, og det er jo også den rigtige, og det er også godt set af regeringen. Vi vil også gerne levere på den. Det, som borgerne efterspørger, det er jo de her fælles løsninger, hvor der er en større garanti for, at der bliver puttet det rigtige i rørene, altså grønne løsninger. At når vi er sammen om det, at der er en forsyningssikkerhed, men også at priserne forhåbentlig kan holdes nede, når vi er mange om det. Så vi bliver nødt til at sige, at hvis vi mener noget med det her, så jeg får næsten at binde sløjfen, som jeg startede, så skal vi jo bøje os ind imod hinanden, og så skal regeringen også levere det, der skal til herunder, og få fyldt den fjernvarmepulje op mere stabilt, end det foregår nu. Hvilke andre muligheder har kommunerne ellers for at konvertere væk fra gas, hvis vi ser bort fra vi skal jo også fokusere så meget på selve fjernvarmepuljen? Det er ikke alle steder, at det bliver muligt at udrulle fjernvarme, altså den helt sådan traditionelle fjernvarme. Der skal vi også snakke med borgerne om, også i nogle af de her koordinationsfora, som er lovgivet omkring, hvad er der ellers af modeller. Og det vil vi rigtig gerne snakke med borgerne om, fordi der er lidt en skuffelse nogle steder i forhold til, kan vi da ikke komme med? Og det ved vi, at det kan man ikke alle steder. Så vi vil også rigtig gerne snakke med borgerne om man kan lave nogle andre løsninger, noget termonet og noget andet. Og det skal vi også kunne bidrage. Vi har ikke nødvendigvis kompetencen, men der vil staten jo også sådan et hold afsted, og hvis du tager en oplandssamfund, et oplandsby, der måske ikke er kritisk masse nok til at kunne få projektforslagene, ikke viser, at der er økonomi i det, så skal vi også kunne rådgive om, hvad er der ellers af varmepumper og andre systemer, som man kan få i en oplandsby. Så der skal vi jo huske ikke at slå ring om, at det kun er fjernvarmemodellen, der dur. Der er også andre modeller, der dur, fordi det skal hænge sammen økonomisk jo. I den nye klimaplan fra regeringen, der er der lagt op til, at kommunerne skal beslutte mindre i forhold til den grønne omstilling. Hvad er KL's holdning til det? Vi synes jo i al beskedenhed, at vi spiller en central rolle her. Og det her, det er jo ikke staten mod kommunerne. Det handler om, at kommunerne, vi er rigtig tæt på borgerne. Vi er derude og kan spille ind.
hvilke lokale løsninger der gælder, fordi det er, som jeg også sagde i min tale derinde, det der virker i Gribskov virker ikke nødvendigvis i Åbenrå, så der er ikke noget med one size fits all, der bliver vi altså nødt til at sige, vi er her, kommunerne, kommuner betyder fællesskab, det her er ikke staten mod kommunerne, vi vil rigtig gerne bidrage, og vi har en kompetence, vi vil gerne gøre det sammen, men det handler ikke om, at vi har brug for et ekstra led, at der er nogle andre, der skal gøre det, og vi synes jo sådan set, at vi skal ses i det her spil. Tusind tak, fordi du kom forbi. Selv tak. Tak for, at jeg måtte. Så nåede vi til vejs ende på denne lidt specielle udgave af podcasten Fjernvarmen. Mit navn er Mikkel Lysgaard, og jeg har været jeres vært. På Dansk Fjernvarmes hjemmeside kan du læse meget mere om, hvad der foregik på årets landsmøde, og selvfølgelig se, hvem der løb med fjernvarmeprisen i år. Der er også mange flere tilbud i form af kurser og temadage for resten af året. Husk at følge os på Spotify eller iTunes, så du ikke går glip af nye afsnit.